Jeg hedder Pernille Breton Meyer. I går blev der samlet 90 millioner kroner ind i Danmarks Indsamling til børn, der sulter, fordi at Danmarks Indsamling siger, at ingen børn må sulte. Og det er jo dejligt, at vi kan samles om og skrave en masse penge sammen, og det er en lille bit smule smageligt måske, at man gør det ved virkelig at udstille vores, vi kan vinde biler og alle mulige mærkelige ting, altså hvis vi virkelig udstiller vores overflod og vores velfærd, men vi må jo håbe, der i hvert fald ikke er nogen af dem, der sulter, der ser det. Det gør de jo nok ikke. Men så læste jeg en artikel i Information, hvor der så står, at det er jo i virkeligheden lidt ikke så godt, at man simpelthen faktisk ikke har fokus på, hvad det egentlig er. Der er grunden til, at der faktisk er folk, der sulter i verden, fordi at grunden den er jo, at vi har så meget overflod, at vi har, altså der bliver produceret mad nok i verden, men det er bare os, der æder det hele og bliver syge og dårlige af det osv. Så det er vores velfærdssamfund, såkaldte velfærdssamfund, som gør, at folk rundt omkring i verden sulter. Så det synes de, der skulle være mere fokus på. Jeg synes, det er rigtigt, hvad Information siger, men jeg kan godt lide at tage det et skridt længere, og have sådan virkelig et metaperspektiv på, hvad det her det handler om. Så jeg kan godt lide at tænke på, hvad er forudsætningen, faktisk ikke så godt lide at tænke på, men hvad er forudsætningen for, at vi kan leve i en verden, hvor nogen udnytter nogle andre for egen vindings skyld? Hvad er overhovedet forudsætning? Og det vil jeg lige komme tilbage til, men først så vil jeg godt fortælle en lille historie fra mit virkelige liv, fra da jeg var ret ung og gik på højskole. Og der gik jeg så på Ryslinge Højskole, og en dag, da vi kom ind i spisesalen og skulle have aftensmad, og var smadderhamrende sultne alle sammen, så var der dækket op på en anden måde, der plejede at være. Op på scenen, der var der et bord med fin dug og kandelaber og tjener og vin og så videre, der var dækket til 2. Så lidt helt nede foran scenen, der var der et andet bord. Jeg kan ikke huske, hvor mange mennesker der lige var der. Lidt længere nede, der var der så nogle flere borde, og sidst i salen, der var bordene faktisk fjernet. Så blev der simpelthen trukket lod. Der blev ikke sagt rigtig noget, der blev bare trukket lod, og så blev man hævet op, og der var så 2, der kom op og sidde der og spise en 5-retters menu med steg og hummer og fine forskellige vine og opvartning og desserter og det hele. Og så var der længere nede, der var der lige foran scenen der var der så nogen, der fik, jeg ved ikke om de så fik 2 retter mad, men de fik stadigvæk steg og så videre, de blev ikke opvartet helt så meget, der var heller ikke vin. Så længere nede i salen, der var der så ret mange borde, der var der nogen, der fik en sammenkogt ret, sådan lidt kedelig, grå sammenkogt ret, og som de sådan selv kunne hive op af en stor gryde på midten. Og længere nede i salen, der var der så en hel masse borde, hvor der var nogen, der sad og fik havregrød. Længst nede i salen, der hvor der ikke var nogen borde, der sad der en masse mennesker på gulvet, og de fik bare ikke noget at spise. Vi var virkelig, virkelig chokerede, fordi det var ikke sådan, plejede det jo ikke at være. Der plejede at være fint buffet, og vi plejede alle sammen at få lige så meget, vi ville. Men det var der ikke der, og der var ikke rigtig nogen, der sagde noget, og vi mumlede, og vi snakkede, hvad fanden sker der, og hvem er det? Hvorfor bliver der bare trukket lod? Har de ikke penge nok til mad? Hvad sker der her? Så kommer der en gruppe op på scenen, og står og fortæller, at det var sådan set den fordeling, der var af maden i verden. Og at det jo på en eller anden måde var en lille smule tilfældigt, hvem der blev trukket ud til at sidde ved det fine bord, og hvem der blev trukket ud til at sidde på gulvet, og ikke få noget, eller hvem der skulle have havregrød. Stilhed. Lang stilhed. Det var den dag, jeg besluttede mig for, at jeg vil gøre noget for at skabe en bedre verden. Jeg vil gøre det bedste, jeg kan resten af mit liv, for at være med til at skabe fred i verden, for at være med til at skabe et værdigt liv for alle mennesker i verden. Jeg er godt klar over, det kunne jeg nok ikke gøre. Jeg var også kun 17, 18, 19 tror jeg var, og så videre. Men jeg har faktisk arbejdet på det hele mit liv. Men tilbage til det her metaperspektiv. Fordi jeg tænker, hvad er dog forudsætningen for, hvad er dog grunden til, at det kan være sådan, at bare fordi man tilfældigvis er blevet trukket ud til at sidde på gulvet, så får man altså ikke noget at spise her i verden. Og det, som jeg stille og roligt har fundet ud af, som du måske også har fundet ud af, siden du sidder og kigger på en video med mig, det er, at der simpelthen ikke er hjerte nok. Vi er simpelthen ikke empatiske nok, der er simpelthen ikke bevidsthed nok i verden til, at vores empati, vores empati, vores kærlighed kan omfatte mennesker om på den anden side af jorden, eller hvor de befinder sig henne. Så jo højere bevidsthed, jo større
gruppe af levende væsener, eller hvad vi nu kalder det, omfatter vores empati. Så jeg vil gerne være med til at hjælpe med at hæve bevidstheden i mig, og i dig, og i alle mennesker, så mange mennesker, som jeg overhovedet kan nå i mit liv her på jorden, til at få mere empati for flere. Så jeg tror på, at det, der er galt her i verden, det er, at vi ikke er nok i hjertet. Der er ikke nok mennesker, der er nok i lang tid nok ad gang i deres hjerte, til at vi tager de valg, der gør, at vi alle sammen kan leve sammen på den her jord, og alle sammen få mad, og alle sammen blive behandlet ordentligt, og have et værdigt liv. Så jeg vil gerne gøre noget af det, som jeg tror virkelig batter noget, udover at selvfølgelig give penge til folk, der lider osv., men jeg vil gerne invitere dig til at være med i en gruppe af mennesker, som jeg har lavet, eller hvad nu kalder det, som jeg har inviteret til at meditere sammen på fred i verden, meditere sammen og sende kærlighed, bed om du vil, hvis det er noget, der siger dig noget, send healing, send kærlighed til de mennesker, der lider i verden. Og samtidig, den proces, jeg har lavet en proces, jeg har indtalt den på en mp3-fil, som alle kan få gratis, samtidig med, at du hører den her, og sender din kærlighed, og sender din energi og din intention om fred i verden, til de mennesker ude i verden, som er i nød. Samtidig healer du din egen offerbødelmønstre indeni. Dine egne mønstre, der handler om, at der er noget, der tryner noget andet inden, for det har vi alle sammen. Hvis ikke vi havde det indeni, så ville det heller ikke være ude i verden. Så det handler om, at vi får healet vores egne mønstre indeni, så der ikke er noget, der tryner noget derinde, så vi bliver nødt til at projicere det ud og udspille det med alle mulige andre mennesker i verden, vores kæreste og dem over på den anden side af jorden, eller hvad det nu kan være. Og det handler om at få hævet bevidsthed, få bevidsthed på, at vi nytter. Det nytter, det vi gør. Det nytter, at vi sender kærlighed og healing og energi ud til de mennesker. Det nytter, at vi har en intention om fred i verden, at vi har en intention om kærlighed til alle mennesker. Så jeg vil gerne invitere dig med i den her gruppe. Vi mediterer, beder, eller hvad vi nu gør, sammen på samme tid. Måske bliver det på et tidspunkt live, det kan jeg ikke lige gennemskue rent teknisk lige nu på nettet, men det er sådan, at jeg opretter nogle events, og på samme tid, der sætter vi os så ned og hører den her mp3 indtalte guidning, som jeg har lavet, og hvis det passer dig bedre at bare sidde og meditere på din egen måde, så er du selvfølgelig velkommen til det i det stykke tid, vi er sammen. Men lad os så mange som muligt. Der er lavet masser af undersøgelser og forsøg med folk, der mediterer sammen, folk, der beder sammen på samme tid. Vi behøver ikke være i samme rum. Der er masser af undersøgelser, der viser, at det skaber en koherens, det skaber en overensstemmelse i en svingning. Hæver vi den op til hjertet, og sidder mange mennesker og mediterer i hjertefrekvens, i hjerteenergi, så batter det. Så sker der noget. Og jeg vil gerne invitere dig til at være med, og jeg vil gerne invitere dig til at invitere alle de mennesker, du kender, som kunne være interesseret i at være med. Så meld dig ind i den gruppe, der må være et link til her et eller andet sted ved videoen. Så kommer der en dato for, hvornår vi mediterer sammen. Og du får også et link til at downloade den her meditation, eller hvad vi nu kalder den. Og den kan du bruge lige så meget du vil i forhold til dig selv, healing af dig selv, i forhold til healing af hvad som helst, og hvem som helst i dit liv. Så du kan bruge den her meditation lige så mange gange du vil. Du kan downloade den, og den er din til evig eje. Det er helt gratis. Så lad os sammen være med til at gøre noget aktivt for at skabe mere kærlighed, mere hjerte, mere empati til flere mennesker i forhold til hele den her verden, i den her jordklode, vi bor på. Så meld dig ind i gruppen nu, og vær med til de events, du kan. Vær med til de fælles meditationer, du kan. Du behøver ikke være med hver eneste gang eller noget, bare vær med så meget du kan. Det gør en forskel. Du gør en forskel. Jeg håber, at du vil være med. Så meld dig ind i gruppen, og så lad os komme i gang. Hej igen.